og hvad det der var lige begyndt. Strækket lige øjfer stod der i sin stiveste pynt. Der var nok at tyse der, pølsebrød og meget, meget mere. Hele sætten kropte op, og der kom stadig flere og flere. Der var Inge og Katinka, smukke Charlie på sin Harley. Det var lørdag aften, og fattet det var godt i gang. Forstærkerne de larmede, idolerne hoppede og sprang. Sympathie.